Tina Fremo fra AGF Fodboldkvinder har vundet årets mål i AGF i 2021, og det vil jeg op overraske med lige nu. Det bliver Fremos højre ben, der trykker til. Fremo op i kasse, og så stjæler de det hele til allersidst. Og prøv at se de her billeder. Hold da op. Tina Fremo! Stort tillykke! Tina Fremo, du har vundet årets AGF-mål i 2021. Fremo! Fremo! Og det er selvfølgelig målet! Jeg har jo en Berlingo, så...